Hej alle sammen, og velkommen. Jeg fik lige en lille lagspike, efter jeg havde lavet det her. Wow. Jeg havde endda lavet den her knap, der skulle være her. Så og den var også restartet før, men det må være lidt med systemet, så den genstartede midt i en video. Jeg kommer ikke til selv til at lave videre på den her. Det kommer Rikke til at skulle selv, hvis hun kommer til at ville have sådan en her. Fordi jeg gider ikke bruge den her video på, hvis jeg skal lave det her. Så ja, jeg fik lavet lidt off-camera med vores dejlige inder, min portal. Og det går let fremad. Og så vil jeg simpelthen også gerne jeg vil rigtig gerne ind og have vores diamond ressourcer, fordi at jeg vil rigtig, rigtig gerne have. Det skal bare være en diamond. Sådan der. Så skal vi nemlig op til vores daglige sted. Og I bemærker nok, at jeg har fået et nyt dammsvær. Jeg var simpelthen dernede, og så kom jeg til at smide det, og jeg havde smidt det. Nej, jeg havde ikke smidt det ud for verden, for så ville jeg ikke gøre det. Og vi har simpelthen en dejlig høst af vores meloner. Men den er langsom. Den er rigtig, rigtig langsom. Så jeg tænker lidt soul sand under. Og så... Og så skal vi have pistons ved hver anden af dem. Og så, så når de gror ud, så hakker vi lige dem, og så ryger de ned, og så ryger de sammen i den her. Nå, der er ikke flere, så lad os bare gå videre. Det var også en rimelig god høst før, men allerede 30 vandmeloner. Så lad os gå op til vores daglige speed høst, eller hvad man skal kalde det. Så har vi vores fart igen, for jeg kunne nemlig rigtig, rigtig godt tænke mig at få noget fart. Fart 2. Men jeg må ikke få fart 2. Jeg tænker lidt, at vi offrer bare en enkelt iron. For bare at se. For bare lige at se, hvad der sker, hvis man propper den i. Og så tager jeg hoppe. Men så når den der går væk, så kommer den altså ikke tilbage. Eller der regner jeg ikke med, at den gør. Jeg synes, det er en rigtig flot udstilling. Og så er vi simpelthen bare hoppet ud. Dævn. Og det er dejligt. For speed, det kan vi jo selv have, hvis vi dobbeltklikker. Så vi hopper kun en halv blok højere. Så hvis vi virkelig vil hoppe højere, så skal vi have hoppeboost 2 elixiren. Og så er det, jeg vil se. Kan jeg måske få lavet nogle smaragdblokke, fordi at jeg smed nogle, jeg lagde en kiste lidt herfra med nogle smaragdblokke, men
Den var ret langt væk, og Rikke havde ikke taget dem, fordi hun havde ikke været inde på den, da jeg havde lagt den. Så jeg har ikke rigtig nået det, så jeg går lige hen til dem, så vent lidt øjeblik, så henter jeg dem. Jeg prøvede at stå nogenlunde samme sted, og nu fangede jeg lige de der 60, 64 blokke smaragd, som vi så skulle bruge til vores daglige høst, eller boost 20. Men hvis vi får det til at virke, så vil jeg hellere ofre en 2 iron for at få jeg tror det er der vi har problemet. Okay, jeg troede rent faktisk vi havde hele det her. Lad os lige hente vores saks. Og så få klippet noget af det dernede. Fordi vi skulle jo helst have det til at virke, det der. Der er vores saks. Vi har ikke engang brugt den. Oh my god. Det er faktisk den der vej. Jeg kan lige tjekke, om det ikke er sådan som det skulle være. Oh my god, det er en heks. Stop it. Den drikker bare hele potion. Oh my god. Jeg troede det var en peace. Jeg har stadig copy boost. Oh my god. Fuck, det var sådan scary. Bare gå i sådan en skov, og så der var sådan en heks lige bag en. Fuck, den tog ikke engang skade af det. No. My golden apple. Det er bare nederen, det der. Jeg skal have mine guldæbler først. Hvis jeg ikke har fået min guldæbler, skal jeg ikke hele. Jeg skal have en mælk. Jeg skal have mælk. Den er dort. Så hvis jeg møder den igen, så den kaster sådan noget der. Skal den ikke. Skal den bitch ikke komme til det. Lille lort. Dø. Jeg havde også dig. Guldæbler. Au. Den fucking lort. Vent lidt øjeblik, så skaffer jeg simpelthen mine ting igen. Det her er din nederen. Jeg tager et sidste forsøg. Jeg tager nogle guldæbler med. Okay.
64 guldæbler. En chance der. Så. Den lille gnome kommer ikke til at få mig. Vent lidt øjeblik, så gør jeg det. Hey, jeg fik nogle af mine ting tilbage. Og nej, det her virker ikke. 1, 2, 3, 4. Og så den her. 1, 2, 3, 4. Og så den der. Jeg tror, det er den her. Jeg er ikke sikker. Vi kan jo altid teste. Jeg skal bare lige tjekke, om den forsvinder så. Hvad kan vi sidde? Hvad kan vi smide væk? Sten. Vi har masser af sten. Nej, den slukker ikke. Det er bare ret grimt. Ja, jeg har fået effektivitet til mit held. Yay. Nej, det er den fuldstændig ligeglad med. Den er 1, 2, 4, 5 ned. Den er fuldstændig ligeglad. Yeah, I am the king. Jeg besejrede the Ender Dragon. Der røg de sten. Det er mærkeligt, at det ikke virker. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jeg har tjekket det. Det er det. Også hvis vi huller den her. Så siger den, at så siger den, det er fail. Også hvis vi hugger den her, siger den, det er failed. Altså, hvis den havde registreret det. Det gør den så ikke, men... Hvis den havde, så ville den registrere det og sige nope. Jeg ved ikke rigtig, hvad der er galt. Åh, jeg fik et chok. Jeg ved ikke, om der er en eller en gren eller sådan noget, der er bare failet. Det var godt, jeg ikke gjorde det. Vi graver bare ind her. Okay, det kan vi så heller ikke.
De døde. Den heks, den døde. To slag, så var den død. Nu er jeg to nu. Hvad sker der for mig? Jeg går den fuldstændig forkerte vej. Jeg skulle have taget nogle ninja-pødder med. Jeg er far 2. Det gjorde jeg bare ikke. Jeg går bare der og tager på. Min Twitter-bror hedder... Eller ja, på Twitter hedder jeg... DJGamer1. Ja, min kanalnavn. Nok nemt at gætte. Ja. Lad os få lavet noget på den automatiske. Nej, det kan vi ikke. Så skal det være på et fladt område nede på jorden, for at vi skal gøre det. Nå. Lad os udnytte de sidste fart. Og så døde jeg. Ja, flot. Rigtig, rigtig flot. Flot kæde. Rigtig flot. Nå, okay, det var tæt. Det var tæt på der, hvor min nødudgang er. Som I nok også kan se, så er min hjelm forsvundet. Min pickaxe er... Oh my god! Og min ene pickaxe... Nå. Nu er jeg forberedt. Jeg er faktisk mere end forberedt. Det passer måske ikke, for jeg var på vej den helt forkerte vej. Nu er jeg mere end forberedt. Jeg står og siger, at jeg er mere end forberedt, så er jeg gået den helt forkerte vej. Hvis der kommer en heks mere, så slår jeg den ihjel med to slag, det er svært. Jeg hader hekse fra nu af. No bitches. Nå, men... Det vi fandt ud af i sidste episode. Det skal lidt for kuppen op med ham. Og sådan, dævnt, det var bare sådan ramt lige forbi mig. Sådan sådan en loop. Den er den røde ned. Tak for hjælpen. Den hjalp mig faktisk. Jeg havde ikke lagt mærke til, at der var et hul. At jeg ikke havde fikset hullet i tæet.
var sådan noget total noob, og bare sådan gå tilbage, og så falder man ned i et hul. Så. Hvis hun rigtig har tænkt sig at bygge videre, så de hende, der laver det, det er ikke mig, der kommer til at lave det. Og jeg kommer ikke til at have nogen automatisk weed farm. Det er bare fordi, det er noget totalt noob, og jeg gider ikke til at blive ved med. Så vi kan bare have noget weed her. Hvad? Blomst, det gider jeg fandme ikke her. Den her sted skal vi heller ikke bruge. Sticky pen. Ah, okay. Det synes det egentlig kommer til at tage en evighed at lave. Så get out, det glemmer jeg. Det laver jeg bare nede på jorden. Det er nok nemmere. Og indtil da så har vi det bare det selv langsomme røvsystem. Oh, det var ikke det jeg ville. Cake er ikke lige noget vi løber tør for. Smarter. Kraft IV. Jeg vil gerne lige ud og se, hvor kraftig den egentlig er. Og jeg er bare vant til at have speed hele tiden. Det er nederen. Ikke at have det længere. Jeg tror bare, jeg går op og tager speed igen. Speed. Ja. Here. My speed. Fast. Speed. Ja. Så. Skal vi simpelthen ud og teste på en gris. Se hvor kraftig den er. Ja okay, sådan kommer den også komme ned. Og så forsvandt den. Det er mega nederen, at man ikke kan samle dem op længere. Kan man så gøre sådan her? Ja okay, jeg har ikke nogen. Jeg har ikke taget nogen pile med. Og jeg har brugt så også alle. Så kan vi ikke teste det. Så laver jeg nogle pine. Vent lige et øjeblik. Så er jeg tilbage igen. Og har skaffet mig præcis en stack. Så lad os finde os en gris. Og jeg er utålmodig. Mad utålmodig. Oh my god. Jeg one-shottede den. Men det var ikke så meget det, jeg ville se. Kan vi ikke komme ud på sådan en lidt mere åben mark? Og så, hvor der er en masse gris. Der er en ko. Der står på en åben mark. Jeg var sådan lige ved at dø. Jeg er bare en noob ko. Kom her. Okay. Cool. Kan vi ikke skubbe dig lidt mere heroppe af? Fint. Stille. Den brænder bare sådan af. Help me.
Så er der mad. Det er mest det, hvor man bare tænker, den ryger jo sindssygt langt bagud. Det er bare sådan et. Nå, men jeg skal også til at sige bye bye. Stille gris. Oh my god, plet skud. Men ja, jeg skal til at sige bye bye. Men hvis vi kan nå at komme hjem på 3 minutter, så kunne det være dejligt at skynde og bade i lava. Vi har trods alt fået fart jo. Der er jo lavapølen rigtig tæt på mig. Eller i hvert fald på der, hvor jeg bor. Jeg vil meget gerne prøve at teste på en heks, hvordan det virker på buepile. Bare for at være sikker. Okay, der er 2 minutter tilbage. Ellers så brænder jeg bare på. For at være sikker i ens rustning, så ikke skade. Nej, det gør den ikke. Vil I mærke min smerte? Jeg er bare sådan totalt ubenød. Det er bare sådan. Jeg var sådan en total kraftfuld, og jeg bruger min kraft. Yeah. Stem på mig. Den ild, den går aldrig over. Jeg brænder på. Stå stille. Jeg skal skyde dig i numsen. Og sådan, nu gik det over. In your face. Okay, jeg skal lige finde en, der så stiller sig skiden i røven, og så ser jeg sig her. Sådan. Men ellers vil jeg også bare sige rigtig, rigtig mange tak, fordi I så med i den her episode, og hej.